Er du en ny jæger, eller på udkig efter en ny riffel, så er der jo rigtig, rigtig mange ting, man skal tage stilling til. Hvilken kaliber? Hvilken skal det være, en let riffel, en tung riffel? Vil man skyde lang distance? Skal man kun skyde råvildt og ræv, eller er det mest sådan noget som kronvildt og dovvildt og de større arter? Vil man på drivejagt og skyde vildsvin? Der er rigtig, rigtig mange ting at tage stilling til, og det kan være lidt af en jungle at finde ud af alle de der kalibre. Hvad betyder det hele? Man skal også have valgt en kikkert, og der er også rigtig, rigtig mange muligheder. Jeg har selv for nylig været i gang med at ville have mig en ny riffel. Jeg synes, jeg manglede en, for jeg har en kaliber 308, og den er udstyret med en kikkert, der gør den rigtig velegnet til drivjagt. Det er en 1-10 gange forstørrelse. Og jeg kunne godt tænke mig, den kan jo sådan set bruges til det meste allround, men jeg kunne godt tænke mig en lidt lettere riffel til især ræv og råvildt. Mit valg er den her gang faldet på en kaliber 6.5, og der er jo selvfølgelig rigtig populær den der nye 6.5 Creedmoor. På grund af ammunitionsudvalget, så har jeg valgt den ældgamle 6.5-55'er svensk. Det er jo en kaliber, der blev taget i brug i slutningen af 1800-tallet, 1893-94 stykker. Og der er blevet taget rigtig mange elge, kronvildt, råvildt, ræve osv. Det er en rigtig super allround kaliber. Nogen vil mene, den er lige underkanten til elg. Måske også til kronvildt. Den kan sagtens gøre det, og med de nye regler kan den også sagtens levere den energi, som loven siger, den skal. Jeg håber, at det her det kan være en hjælp til nogen, der går og kigger på riffel. Fordi at de kommer jo i alle prisklasser. Jeg har kigget til at starte med på nogle TICA'er, noget der ligger på ca. 11-12.000. Så vil jeg rigtig gerne have et GRS-skæfte på. Og så skal du smide en 15.000 5.000 oveni, så du er lige pludselig op på 16-17.000. Og den her Anschütz, som jeg så faldt over her, altså det er lige noget helt nyt, at du kan købe den fra fabrikken med et GRS-skæfte. Og den ligger på lige under 17.000. Så faktisk, så kunne jeg se, jamen i forhold til at købe en TICA med et GRS-skæfte efterfølgende, jamen så vil jeg ende på cirka det samme ved at købe Anschütz. Og da jeg har en i forvejen, og den er jeg super glad for, så var det det naturlige valg for mig. Anschütz med et GRS-skæfte i kaliber 6.5-55. Jeg har kigget på TICA, jeg har kigget på Sako, Bagara. Der var flere andre rifler, jeg havde i kikkerten. Men da jeg så, at Anschütz de havde lavet den her rifle med et GRS-skifte, og jeg begyndte at regne lidt på prisen. Hvis man køber en rifle til
9, 10, 11.000, og man vil have et andet skift og en anden aftræk osv., så lige pludselig så løber det også op. Nu har jeg en Anschütz i forvejen, og den er jeg super, super glad for, og jeg har aldrig haft nogen problemer med den. Den skyder super godt. Skal det være en let, en medium eller en tung kaliber? Og det kommer an på, hvad regner man med, man skal bruge riflen til. Så lad os sige, så er det en rigtig, rigtig god idé at kigge på prisen på ammunitionen, for det kan være rigtig stor forskel. Nogle af de specielle kalibre, de kan være ret dyre. De almindelige, som 2.22, 2.23 i de små kalibre, ret prisbillige, der er masser af ammunition at vælge mellem. Kommer man op i de mellem til de tunge, jamen så noget som netop 6.55'eren, 308'eren, 30.06'eren, det er jo nogle af de sikre valg. Som ny jæger, eller til en allround, så vil jeg sige, 6.55, 308, 30.06'er, så har du nogle kalibre, der kan det hele. De kan hele fra rev til kronvildt, og for den sags skyld el. Så medmindre man skal på jagt i Sydafrika efter nogle af de store arter, så kan den det hele. Og det er til at finde ammunition til fornuftige penge. Når man så skal ud og vælge en kikkert til sin riffel, så skal man jo også til at tænke på, jamen, hvad er det, man skal bruge den til? Fordi rigtig mange, i hvert fald mange, når man skal ud og have sin første kikkert, eller man er ny, så vil man gerne have så stor forstørrelse som muligt. Så vil man gerne have en, der er 5-25 gange forstørrelse, eller 6-18 gange, eller et eller andet. Der er det altså lige så vigtigt, hvis man skal bruge det til allround, til jagt, så er det lige så vigtigt, at man finder en, der kan gå langt ned i forstørrelse. I hvert fald vil jeg anbefale ned omkring 3, måske 3,5. Skal man måske på noget drivjagt, så er det rigtig god idé at kunne komme ned omkring 1-2 stykker, 2,5 måske i forstørrelse. Til almindelig jagt, 2,5-3, 3,5. Jeg har valgt en kikkert fra Leica. Super, super lækker optik. 2,5-15 gange forstørrelse, fordi netop den her riffel vil jeg kunne bruge til lidt længere skydning